Mit navn er Archie Rice. Archie Rice. Jeg er Mrs. Rice yndlingssøn. Jeg skal have fornøjelsen at underholde dem en times tid, og der er ikke noget at rafle om. Nej. Jeg skal have den store ære og fornøjelse og synge en lille vise for dem. En vise, jeg selv har skrevet. Ja, de behøver ikke at klappe endnu. Nej. Selvom det vil gøre et godt indtryk. Ja, tak. Ja, nu skal vi ikke overdrive. Det er alt for mig. Jeg mener, når vi alligevel skal spare. Charlie, ved du. Hvad er det værd? Giv fan i det hele. Ske hvad der vil. Bare se til. Hvorfor skulle det rare mig? Tag sig din mad. Ikke ud af stedet. Hvorfor være kun træer? Du bliver bare kaldt sæv. Livet er jo så kort, og ligger man bort. Hvad så med dit besvær? Hvad er det værd? Er du trist eller sur, bliver det aldrig din tur at lege missionær. Hvad er det værd? Lad dem, der gider, drukne i besvær. Jeg vil lade være. Ja, så siger vi god aften til Poul Reichhardt og velkommen i lørdagshjørnet. Tak. Synes du ikke, det er et pænt hjørne, vi har fået her? Jo, og særligt med dig i kanten. Ja, tak. 1, 2, der er helt. Han er lige blevet chef, det gælder om at holde sig godt med ham. Vil du ikke have en kop te? Jo, hvis det er rigtigt. Ja, den er lidt mørk i tænken, men... Ja. Jamen, hvor mørk, det kan du kun smage. Det er godt, det ikke er Olsen, har sendt bud efter mig. Te. Ja, lad os se. Jo, det er te. Godnat, mine damer og herrer. Tak for i aften. Det var helt det kalder jeg te. Jeg skal vist ud på det dybe vand i aften. Nå, ja, nu må jeg hellere høre efter. Ja, nu var det jo... Så begynder vi. A, B, C, dreng gik i sne. Ja, nu er det jo sådan set ikke, i og for sig ikke Poul Reichhardt, der kom ind her. Det var jo Archie Rice. Ja. Fra Tribunehelten. Ja. Eller The Entertainer, som han jo hedder på engelsk. Ham, der underholder. Ja. Men det er han jo ikke særlig god til, ham Archie Rice der. Nej, det er han ikke i forestillingen. Der er jo en helt anden betydning med Archie Rice. Det er noget med Englands situation at gøre under Suezkrisen, og det er Osborne blev inspireret af den situation. Og der er altså Archie Rice og hele stykket en symbol på Englands situation. Men hvis vi piller Archie Rice ud som en selvstændig gøjler, så er han jo sådan en sekundær gøjler, som jo slet ikke, hvad vi har set senere hen, stod på højde med for eksempel, hvad faren kunne gøre. Og så har han levet et dårligt og dumt liv, så han er altså virkelig sådan for nedadgående. Ja, og klarer sig overhovedet ikke selv. Og han klarer sig forfærdeligt skidt. Men det der med at være sådan en dårlig entertainer, jeg ved ikke, jeg har ladet mig fortælle fra musikalske mennesker, at man skal være meget musikalsk for at kunne synge falsk med talent. Jo, der er jo ingen tvivl om, at man kan ikke lave en forvrængelse af et eller andet, uden at man har grundlaget. Grundlaget må være i orden. Det er ganske givet. Jeg tror næppe, det er muligt for nogen, der bortset fra min far forresten, som var født til at synge falsk, men altså bortset fra det, så tror jeg ikke, man en optrædende ville kunne synge en sang falsk, hvis ikke man først kan den rigtigt. Og det samme er tilfældet med entertaineren, altså Archie Rice, som set fra et skuespillermæssigt synspunkt, at det er klart, at grundlaget skal være til stede, før man kan gøre fejlene. Man skal altså ligesom vise, hvad man gør fejlene ud fra. Ja. Men det tager jo mange år at lære at blive en god entertainer. Jo, bevar mig vel, ja, men det bliver nok for prætentiøst at komme ind på det emne og fortælle om jeg nu tilfældigvis skulle have været god, før jeg kunne spille dårligt. Nej, jeg vil hellere, hvis jeg må få lov til det.
Har I det lige så sjovt hjemme i stuen? Det handler om. Nej, nu tilbage til alvoren. Så skal vi ikke blive for alvorlige. Men alligevel tilbage til alvoren. Jeg vil hellere, for ellers lyder det så prætentiøst, hvis jeg skulle fortælle om, hvor god jeg har været. Nej, hellere henvise til en film, jeg lavede sammen med Poul Reumert og Bertel Kvistgaard for mange år siden, som netop handler om at kunne noget dårligt, eller kunne noget godt, før man kunne det dårligt. Der var en lille historie, jeg kunne følge trang til at fortælle i aften, nu, da vi taler om den film og det emne, som du kommer ind på, Jørgen. Jeg havde et forfærdeligt uheld under optagelsen af den film. Nu findes der inden for teateret en hel bunke uskrevne love. Der er en ganske bestemt orden og disciplin for en skuespiller, som egentlig ikke står nogen steder. Og blandt andet denne, at man skal være præcis. Man må ikke komme for sent. Nu skete det dette, at jeg skulle til en optagelse med Poul Reumert ude i Dyrehaven, og som det kan ske vel for mange unge mennesker, skete det altså også for mig. Jeg kom til at sove over mig. Og jeg vågnede på det tidspunkt, hvor jeg skulle have været i Dyrehaven sammen med Poul Reumert. Det var en katastrofe. Respekten er på andre måder lige så stor i dag for yngre og ældre, men dengang var den meget markant, og respekten for Poul Reumert var stor og helt naturlig for en ung mand, og jeg tænkte, hvad skal jeg gøre? Og jeg ledte efter en revolver, for jeg tænkte, der er kun en til at gøre det. Nå, nu havde jeg en revolver ved hånden, og hvordan jeg kom til Dyrehaven, må ingen fortælle mig, for det var under krig, det var noget med gasgenerator, jeg ved ikke, hvad det var. Men jeg kommer som sagt ud til Dyrehaven, og der kommer jeg sjasken ud en time for sent. Herr Reumert red rundt hen i Dyrehaven på en stor hest. Min meget, meget gode ven gennem et langt liv, Lau Laursen, var iscenesætter. Han skelnede meget, meget stærkt imellem venskab og arbejdsdisciplin. Der var slet ikke noget at tale om. Og jeg kom jo slukket hen mod ham der i skovkanten, og han kom imod mig, og der siger jeg dem, jeg fik den største SK-ball, jeg nogensinde har fået hele livet. Nå, den endte med, at han sagde, så kan du selv skrubbe hen til Poul Reumert. Skub derhen og giv dig forklaring på dine tåbeligheder og kom for sent. Jeg kom voksne mennesker og venter på dig. Og jeg sjaskede hen til Poul Reumert. Og nu var det uheldige ved det. Stor var Poul Reumert som person og kunstner, men han sad på en meget stor hest. Jeg husker tydeligt, at det var indforskrevet for Bornholm, for at det skulle være rigtig stor, for at gøre herr Reumert endnu større. Og han sad helt op på den her store, sorte krikke fra Bornholm, ikke? Og her stod jeg nedenfor herr Reumert og sagde, herr Reumert, jeg er så ulykkelig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre om forladelse. Der er ingen undskyldning, og undskyld 1000 gange. Jeg er på selvmordets rand. Hvad kan jeg dog gøre, herr Reumert? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg kan slet ikke magte det. Herr Reumert, han sad fornemt og sødt og pænt op på sin hest og så ned på mig, ikke? Og da jeg var færdig med alt mit undskyldende sludder, så han ned på mig, og så sagde han kaldte mig for øvrigt Reichardt-mand. Jeg ved ikke, hvor så han. Lille Reichardt-mand, tag det roligt. Det kan ske for den bedste. Det er aldrig sket for mig. Nej, herr Hammer, de skal ikke holde fast med tæerne. Tæerne skal vende udad. Læg knæ og skænker fast til. Albuerne indad, hovedet opad. Jeg har et andet dyr. Bedre lidt bedre. Nej, den hest har tværtimod meget bløde bevægelser. Jeg spacerer ligesom andre heste. Den går ikke, den hopper. Den rammer. Hvorfor gør den det? Kan den ikke gå roligt? Albuerne indad, hovedet opad, tæerne udad. Den bevæger sig i 3 gangarter. Skridt, trav, galop. Jeg kan ikke forstå, at det skal være så indviklet. Det er da lige ud af landevejen. Jeg skal forklare det for den. Hestens første gear hedder skridt, andet hedder trav, tredje hedder galop. Kunne I så ikke nok få lov til at sætte den i frigear? Det er nok for i dag. Værsgo, og tak for lån. Det har været en særpræget oplevelse. Farvel. Tak for i dag. Farvel. Og på gensyn i morgen tidligere. Det var vist godt, vi nøjedes med 1 time. Jeg skal lige mærke, om det har fortaget sig. Ja, det var det med at være en god rytter, skulle ride. Nå ja, det var lige det, jeg skulle sige. Jeg vil slutte med at sige, for at komme tilbage til det, du spurgte om, at jeg kan slet ikke huske, hvad pressen dengang skrev om min rolle som skuespiller, men jeg kan kun huske en ting, at de skrev
Reichardt må være ganske flink til at ride, for ellers kan han ikke ride så dårligt. Og det var som sagt svaret på det, du spurgte om. Altså, når vi nu skal snakke sammen, og vi skal snakke med dig og høre, hvad du har lavet og sådan noget, så er det jo mægtigt svært at finde ud af, hvad man skal tage frem, for du har lavet så kolossalt mange ting. Men nu er vi jo inde på dig som filmskuespiller, og så skal vi lige så godt tage fat i den ende med det samme. Og den opmærksomme seer, som det hedder, vil have opdaget, at allerede nu så begynder der at rulle en lang tekst hen over skærmen. Det er simpelthen de film, du har været med i dit liv. Og det er blevet til nogle stykker efterhånden. Vi begyndte helt tilbage til 39, nu er vi oppe ved 45, og de kommer altså ret så tæt efter hinanden i alle de år. Der er i alt over 100. Nej. Er du klar over, at du har været med så meget? Jeg vidste godt, det var løbet op, men at jeg har haft 100 års jubilæum, det har jeg ikke mærket noget til. Men jeg tror snart, jeg nærmer mig 150. Gør du det? Ja, det gør det. Men du kan, altså nogen kan man jo ikke huske selvfølgelig, vel? Nej, ikke stålet klart, nej, det indrømmer jeg. Der er nogen, der ligesom er forsvundet lidt hen i periferien. Det er måske dem, der gik mindre godt, det ved jeg godt, vel? De gik vel godt, de fleste gjorde det ikke. I hvert fald. Vi har ikke nogen grund til at beklage os. Der er jo så mange, så jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal tage fat på. Men mens den nu ruller færdig, så kan jeg da sige, at jeg huskede, jeg så den allerførste. Den første, ja, I Cantonnement. Det vil jeg også bemærke. Den første film, jeg lavede i 1931, det var I Cantonnement. Og når jeg nævner den film, så er det kun fordi, at den har den pudsighed over sig, eller mit tilstedeværelse, at det var den sidste stumfilm, der blev lavet med Fyrtårnet og Bivognen, som gamle Lau Laursen senior lavede. Så jeg har været ved det nogle dage. Ja, du har spillet sammen med Fyreby, altså? Jeg har spillet sammen med Fyreby. Jo. Men når vi nu skal plukke nogen ud af den lange række der, så er der i hvert fald et område, jeg synes, man ikke kan komme ud om. Det var alle de Morten Korch-film, du spillede med i 50'erne, var det vel? Ja. Det var jo 10-12 stykker, eller hvor mange det var. Det var i hvert fald mange Morten Korch-film, der kom næsten en hvert år, ikke? Jo. Hvordan var det at spille med i Morten Korch-film? Der var meget kritik dengang af det også. Og det har det jo altid været, når en folkelig genre starter, så er det klart, at der er en vis skepsis. Og det må man jo tage med, det er jo et led i arbejdsforholdene og udviklingen. Men det var jo ikke længe inden, at pressen sådan set anerkendte dem som det stod for, det skulle være. De var jo renfærdige og ordentlige film, der bare repræsenterede den genre, som nu engang det hørte til folkekomedien. Og publikums bevågenhed kunne vi jo sådan set slet ikke klage på. Og det var virkelig en oplevelse at være med i disse film. Det vil jeg ikke lægge skjul på. Dem, der talte om, at det var en flugt fra virkeligheden og sådan noget, hvad? Jo, men det er man jo tilbøjelig til at sige, når vi viser noget folkeligt eller noget romantisk eller sådan noget. Det som hører til den folkelige underholdning, den afviger jo ofte lidt fra hverdagen og bliver ofte glorificeret, og så gør det jo altså, at man bebrejder os måske, at man mener, at vi tager for let på tilværelsen. Man mener måske også, at vi foregøjler publikum, at tilværelsen er sådan, som vi nu ser den eksempelvis i en Morten Korch-film. Men det er lidt forkert, fordi vi gør jo kun det, at vi mener, at publikum har et stort krav på os en gang imellem, og lidt hæmningsløst kaste hverdagens tøjler og mor sig over noget, som de selvfølgelig udmærket ved ikke er bitter alvor. Og den der kritik, der ofte falder over, det er ligesom at gøre folk dumme, som om de vidste, at livet det ender simpelthen ikke med en Morten Korch. Men det er da morsomt at sidde og se på det og drømme sig hen til det. Jamen, det er ganske givet, at når Morten Korch-filmen, og ikke mindst nu, hvad vi senere kommer ind på, har jeg en lånsk anelse om, Huset på Christianshavn, er blevet sådan en stor succes, som det blev. Så jeg tror, jeg er ganske givet, at for det første er det, må jeg sige, i al ubeskedenhed, mine kammerater og undertegnede, vi gør os meget umage, vi gør, hvad vi kan for at lave det ordentligt. Det er en side af sagen, og det manglede bare. Men en anden er den, at når man tænker på, hvad der er sket omkring os efter den sidste verdenskrig, når man tænker på, hvordan udviklingen har været, når vi om morgenen læser vores morgenavis, ikke? Kriminalitet, mord, kolde krig, varme krig og alt det der forfærdelige, jamen så er der ikke noget at sige til, at ganske almindelige mennesker, som vi alle sammen forhåbentlig der hører til, at man har lyst til at sige, nej, må der nu vil jeg sgu ind og grine lidt fjollet i 2 timer, ikke? Ja. Og hvis man så spørger os, hvad griner jeg? Ja, det kan vi sgu ikke huske, men det var fandme meget morsomt, ikke? Og det er da bare en forløsning, det er der ikke noget at sige til. Derfor er der ingen, der tror,
at de, der sidder her, og de, der sidder hjemme i stuen, at de pludselig tager Morten Korch og huset på Christianshavn for sten alvorligt. Nå, men det skal jeg ikke snakke mere om nu, det kan vi vel komme tilbage til. Nej, men Det kræver lidt rom. Jeg mener te. hvis vi skal prøve nu i dag at drømme os lidt tilbage. Ja. Du var jo filmhelt. Jeg vil gerne drømme. Du var filmhelt dengang, og du havde i næsten hver en Morten Korch-film, der havde du en sang til en pige, hende du altid fik i enden. Ja. Vi har fundet en frem fra 1952. Det ser sådan ud. Prøv at høre. Vi har glasøjnene på.